down here to meet you after. It'd be good to fill up that a pint. For you some of that. Happened us. What have you? Kevin? Chris? So bad. Jeg går i badekåb og krasser mave. En smøg. Der er ikke flere. På gaden. Konen siger. Tag min kjole. Det er nemmest. Det er der ingen, der ser. Bare ned om hjørnet. Med hjemme eller spis her? Jeg får en rulle. Godt med sort. Det tager ikke et kvarter. En mand og en dame kommer ind. Og ris med sur sød and. En gammel kæreste? Jeg siger, hej! Hun kender mig mest som mand. Hun siger, Søren. Søren, har du nu skiftet køn? Og jeg er meget mere interessant nu end dengang. Nu er jeg abeskøn. Hun vil snakke gamle dage. Se, der er et bar. Og fyren siger, kom med. Hvad kan jeg gøre? Jeg kender baren. Det er et hyggeligt sted. Vi får en enkelt. En til. Jeg glemmer min stormønstrede model. Hun griner, snakker, ryger, flørter, og så skal vi hjem til hende selv. Jeg siger, jeg ved ikke rigtigt, det er noget rod, jeg siger både ja og nej. Og fyren bliver sendt til baren for at betale og sige goodbye. To herrer i Adidas sko og vind- og lynlåsejakker kommer ind. De sætter sig. Rejser sig, sætter sig, og så går de i spil. Det er politi. Du er mand, du trækker, du er på rov. Hold kæft, mand! Jeg er nede efter smøger, det er bare for sjov. De har en Opel. Og de har håndjern. Og jeg tænker, hvad er det, der er sket? Hvorfor var jeg lige pludselig det interessanteste, hun havde set? Sådan som hun behandlede fyren, var hun også en gang mod mig. Dengang jeg slikkede hendes tæer og var hendes egen steg. Jeg sad på sædet der, og pludselig begyndte jeg at grine. Nu havde jeg gennemskuet hendes spær og fangemaskine. Men man skal ikke grine, når man skal forholde sig i ro. Så i stedet for gården kører de mig ind på rides afsnit ro. Der bliver taget imod. Fik sprøjte. Spændetrøje. Og se. Der lå jeg så. Jeg kunne ikke andet. Som en artig dreng. Jeg spurgte først om de ville ringe mig og sige, hvor jeg var. De kom tilbage. Jeg sover nok. Der er i hvert fald ikke noget svar. Der kom en læge næste morgen. Og jeg fik en rigtig smøg. Jeg fik en taxa hjem. Jeg
lånte overlægens eget skiftetøj. Konen sagde, det tog sin tid. Jeg er stadig smøg for lejen. Jeg sagde, de er lige her. Og gud, den skjorte er ikke min egen. Så måtte jeg ned igen. Jeg havde et par kings. Hun ryger på en prins light. Jeg købte et helt karton. 6 kolde hop. Og dobbelt black and white. Så fik hun min historie om min første nat som trans. Der kan være ufattelig kort fra Hardendash og til Sankt Hans. Jeg ser op, ser en bide mand. Hans blege ansigt ser, hvordan han flytter piller over den sands. De mange blomster lærer min krans. Jeg ser på kisten hvid og tung. Niels Warborg letter om. Men vi skal ikke tung. Ingen nye leje, ingen nye idéer. Også jeg skal dø, ikke noget problem. Som blikker siger, vi er på træk, men jeg vil ikke finde mig i, at der er andre, der går væk. Jeg var også forleden dag. Min underbo var stået af. Jeg troede hun var idyl og fred, men hun ville ikke være med. Og der var det man aldrig tror. Min bedste ven, min lille bror. Og lige chokeret hver gang det sker. Jeg ved jeg lærer det aldrig. Ikke flere. Også jeg skal dø, ikke noget problem. Som blikker siger, vi er her på træk. Men jeg vil ikke finde mig i, at der er andre, der går væk. Det er ikke døden, jeg er bange for. Slet ikke min egen, slet ikke hvornår. Det kommer og går helt af sig selv. Jeg håber, det bliver et pænt farvel. Men nu i dag, når det er forbi, så er jeg mere fattig, fordi en stemme mangler en til en ven. Og der bliver stille lidt mere igen. Også jeg skal dø, ikke noget problem. Som blikker siger, vi er på træk.
men jeg vil ikke finde mig i, at der er andre, der går væk.